Jeg tror, at det vigtigste for mig, det er bare, at jeg føler, at folk har på en eller anden måde lagt noget arbejde i det. Jeg synes, der er... Altså, jeg kan ikke lide at tale. Der er ikke nogen grund til at sige noget er dårligt, eller noget ikke er godt, fordi det er bare et andet valg. Det her, det er jo min holdning til, hvad jeg prøver at gøre, egentlig. Og jeg tror, at jeg hele tiden applikerer min idé om, hvordan ting skal sådan passes og plejes, indtil at det er færdigt. Du ved. Det er sådan, så når jeg føler, at folk gør noget sådan et halvt, så bliver jeg ret irriteret, for eksempel. Så det, jeg forsøger at gøre, er jo bare at gøre det sådan hele vejen, og så godt jeg overhovedet kan. Og hele tiden på en eller anden måde sådan, hvis du har følelsen af, at det bare måske ikke er, altså, det kunne godt lige få sådan en nyk, så er det nok fordi det kan, og så er det nok også fordi du kan. Så jeg synes, det er mega inspirerende, når man kan høre, at noget bare er sådan gennemført, godt lavet, at det er dygtige mennesker, som fortjener at blive hørt, som er originale. Jeg tror, originalitet er for mig det vigtigste og det mest inspirerende, så jeg hører, hvis jeg hører andre kunstnere, som gør noget, som er nyt og frisk, og gør det igen og igen og igen. Det der med at holde sin egen stil, altså find din ting og gør det igennem alt vind og vejr, det synes jeg er inspirerende. Og det, der kigger jeg jo på andre kunstnere for netop at holde min egen teltplastik i stormvejr, fordi du ved, hvis andre kunstnere kan gøre det, så kan jeg også. Så det er sådan en, det er sådan en inspirerende ting for at blive ved med at arbejde videre på det, man laver. Og selvom det måske ikke er sådan... Jeg kan godt komme til at lytte til New Music Friday og tænke, vi skal da også lave noget med marimba og knips eller sådan et eller andet. Ikke? Og så, fordi man jo gerne vil have en succes, eller man vil gerne have det virker, og man vil gerne have det lyder af popmusik i dag, men det der med, at sådan, jamen, faktisk så... Så det er jo sådan her, jeg allerhelst vil gøre det. Hvordan kan jeg blive ved med at gøre det? Og fortælle folk, at det er det rigtige. Du ved, Steve Jobs han lavede også en iPad, før folk de vidste, hvad de skulle bruge den til. Men han vidste godt, at folk de skulle ikke have lov at bestemme, hvad de skulle have. Det skulle han nok fortælle dem på en eller anden måde. Ikke? Altså sådan den der... Det er mit job som artist, at fortælle historien. Det må være det. Det er inspirerende, når folk gør det. Jeg tænker rigtig meget på det her med, hvor meget skal jeg åbne op for bagtæppet, maskinrummet, alle de der ting. Hvor meget skal vi snakke om, hvordan man kommer frem til alt det, man laver, og hvad en sang handler om, og hvordan man kommer på, at albumcoveret skulle se sådan ud, fordi det... Som alt kreativt er det jo en proces at komme hen til. Og der er rigtig mange grimme versioner, før man kommer hen til det, som er det, man vælger, at man skal se. Jeg tror, lige præcis det visuelle har jeg tænkt, har det måske næsten været det, der har været sværest og sådan pinpointe. Hvad er det, man visuelt gerne vil fortælle? Fordi det handler om, hvem er du? Og det er et sindssygt svært spørgsmål at koge ned til to billeder og en pressetekst. Altså sådan det, hvordan gør man det? Og det her, altså det har brugt sindssygt lang tid på at tænke på og sådan at prøve alle mulige ting. Det der med så kigger man lidt på Pinterest eller hvad gør andre? Det synes man, altså man kan godt synes at 100 ting er seje, men når du så tager det på eller du prøver det, så er det bare ikke dig. Og jeg skulle ned til sådan noget, helt ned til, okay, hvis jeg skulle have tøj på, hvis jeg måtte vælge et sæt tøj, jeg kunne på altid, hvad skulle det så være? Hvad har jeg det bedste i? Hvad kan jeg godt lide at stå foran folk i, hvis jeg tager tingene, skal være sammen med andre mennesker? Hvad for noget tøj vil jeg så have på? Og
det var ligesom der, jeg startede sådan, okay, jamen, det er så det. Det er det tøj, jeg godt kan lide at have på. Det er det, jeg nok kommer til at have på scenen. Det er nok det, jeg skal have taget billeder i også. Man kan ikke rigtig, jeg tror, jeg måtte bare holde op med at, sådan at søge noget, og netop bare være i stedet for, fordi jeg blev nødt til sådan at sige til mig selv, jamen, du er jo hudløs ærlig i dine sange, og så bliver du også nødt til at være det, som du er. Det er sådan her, jeg ser ud jo. Jeg kan jo ikke... Så og det er vigtigt for mig, tror jeg, visuelt, at jeg føler, jeg kan se mig selv i det. Og også allermest, at andre mennesker kan se mig, at de føler, at de er med, tror jeg. Det er det allervigtigste, at de føler, at de får en anden version, hvis de mødte mig på gaden eller på scenen, eller at det er det samme. Det er det. Jeg var jo på tur med Vargas, og han har det sejeste lys-business med ham. Og jeg var sådan helt på røven over, hvor meget det, altså sådan de rum, det skabte, og den ekstra dimension til lyd, det kan give, altså sådan med en sådan, altså sådan core oplevelse af at høre noget musik er radikalt ændret eller sådan noget, at se det sammen med noget, ikke? Det tænker jeg rigtig meget over, og jeg har også en klar vision om, hvad det er for en oplevelse, folk de skal have, når de så kommer til et Drew show en eller anden dag. Fordi det er noget, altså, jeg kan godt lide det hårde og det kantede, det her med at tage min baggrund i noget, der er lidt mere klubbet og mere hårdt, og tage det med ind i det her land. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, fordi jeg laver popmusik, men det er så svært at beslutte sig for en genre, synes jeg. Fordi det er sådan en, jeg kommer et sted fra, men jeg er også pop, og så... Og det er sådan noget, jeg synes, lys kan netop fortælle en historie om, nu er vi her, nu er vi i det her rum. Og give det der sug i maven, altså det kan det bare. Altså der er jo ikke, altså strobelys, yes, det er fedt, altså... og det er også historiefortællende, ikke? Fordi det der med instrumentale stykker, der får lys på, så giver det pludselig meget mere mening. Billedsider og alt det der. Live handler helt klart om, at folk skal på intet tidspunkt kigge på klokken. Altså, og de skal heller ikke kunne huske, at de har ondt i fødderne. Eller sådan. De skal være så suget ind i det, som de overhovedet kan blive. Det er det vigtigste. For mig i hvert fald. Så skal jeg øve mig. Så ja.